Grønland og klimaforandringer, lader Torben. Det er de arbejdsspørgsmål, jeg har lavet, og det er dem, som jeg vil besvare, og de har relevans for temaet. Hvordan påvirker ændringer i albedo opvarmningen af Grønland? Når albedoen falder, fordi der er mindre sne og is, bliver der reflekteret mindre sollys væk. De mørke overflader optager mere varme, og Grønlands varme omtages hurtigere. Det skaber en ond cirkel, hvor mere varme fører til endnu mere smeltning. Hvilken energi og hvilke bindinger er involveret, når indlandsisen smelter? Det er varmeenergi, som går ind og svækker hydrogenbindingerne mellem vandmolekylerne i is. Når bindingerne bliver svækket, kan molekylerne bevæge sig mere frit, og derfor smelter isen. Hvordan ændrer smeltevand havets saltindhold og massefylde, og hvad betyder det for havstrømmene? Smeltevand fra is indeholder næsten ingen salt, så det gør havvandet mere friskt og lettere. Det kan man ændre styrken på havstrømmene, fordi de normalt drives af forskellige i temperatur og saltindhold. Hvis strømmen svækkes, kan klimaet i store dele af verden ændre sig. Hvorfor er det så koldt i polarområdet? Polarområder får meget lidt sol, fordi solen står lavt på himlen. Solens stråler rammer jorden i en skrå vinkel, og derfor bliver energien fordelt over et større område. Derover er der sne og is, som reflekterer meget af varmen væk. Hvad betyder permafrost, og hvad sker der, når den tørrer? Permafrost er jord, der har været frostent i mindst 2 år. Når den tørrer, kan jorden falde sammen. Bindinger stynke, og der kan frigives store mængder metan og CO2, som forværrer klimaforandringen. Nu går vi over til geografiske spørgsmål. Hvorfor smelter isen i Antarktis hurtigere end før? Temperaturerne stiger både i luften og i havet, og det gør isen mindre stabil. Når isen forsvinder, kommer der en mørkere område frem, som optager mere varme. Det giver hurtigere smeltninger gennem flere årstider. Hvordan påvirker klimaforandringer Grønlands isdække? Isdækket mister tykkelse og areal, fordi både overfladen og kanterne smelter hurtigere. Der dannes flere sprækker, og isen glider hurtigere ud i havet, hvor store stykker knækker af. Hvad sker der med klimaet i resten af verden, når isen smelter ved polarerne? Mindre is betyder højere vandstand og ændringer i havstrømmene. Det kan give mere ekstremt vejr, kraftigere storme og større ændringer i nedbørsmønstre. Nogle steder kan få mere tørke, mens andre oplever mere regn. Hvordan ændrer afsmeltningen levevilkårene for mennesker i Grønland? Afsmeltningen kan skabe flere problemer med transport, jagt og fiskeri. Kyster kan blive mere ustabile, bygninger kan blive påvirket af tøende permafrost, og traditionelle leveformer kan blive svære at holde fast i. Hvornår påvirker smeltevand havniveauet globalt? Når store mængder is smelter og løber ud i havet, stiger havniveauet. Det kan føre til oversvømmelser i lavtliggende områder over hele verden. Over hele verden, og kyster bliver mere udsatte for stormflod. Nu går vi over til de biologiske spørgsmål. Hvordan påvirker stigende temperatur dyrelivet i Antarktis? Dyr mister leveområder, fordi isen forsvinder. Nogle arter får sværere ved at jage, andre skal flytte sig længere mod nord for at finde passende temperatur. Det skaber stress og mindre føde. Hvordan påvirker jagten mindre havisdyrene i det polare område? Mindre havis betyder færre jagtområder for dyr som sæler og isbjørnen. Mange dyr bruger isen som platform til at hvile, jage eller få unger. Når isen forsvinder, ændrer hele deres dyrelivscyklus. Hvordan ændrer afsmeltningen af havis jagtmulighederne for rovdyr som isbjørn? Isbjørn får længere afstand mellem jagtstederne, og de skal bruge mere energi på at finde sæler. Det kan føre til sult, færre unger og svagere individer. Ligesom det billede, I så der i starten med den der isbjørn og dens unge, som der stod på 2 små stykker is.
Hvordan påvirker et varmere Arktis planternes vækst i Grønland? Varmere temperaturer giver længere vækstsæsoner, så nogle planter kan sprede sig mere, men det kan også ændre økosystemer, fordi nye arter kommer til at udkonkurrere de planter, der har været der i mange år. Hvordan påvirkes ændringer i havtemperaturer og isforhold de marine fødekæder? Når vandet bliver varmere, flytter mange fisk og plankton mod nord. Det gør, at dyr som hvaler, sæler og fugle får ændrede fødemuligheder. Hele fødekæden kan ændre struktur, og nogle arter kan blive presset. Og det var simpelthen alt det, jeg havde den her gang. Jeg fik ikke lige lavet modeller og alt det der andet der, fordi at jeg ikke rigtig tog mig sammen. Men tak for at lytte med.